Hey guys, og lidt folks derude. I dag der skal vi spille et meget gammelt spil. Eller ikke gammelt og gammelt, det er fra 2006. Jeg tror faktisk kun det er udkommet til PlayStation 2, men jeg fandt lige en PC udgave. Ulovligt, men det må jeg ikke sige til nogen. Det er et zombiespil. Det hedder Dead in Pig mig, tror jeg. Det er sådan det udtales. Det kommer op på skærmen nu. Og det er så ja. Der er altså to spil der ligner meget hinanden, som jeg skulle forestille at være. Så skulle jeg forestille at være træer på historien. De hedder Day of the Zombie og Land of the Dead. Og der er lavet en film om de to spil. Der er så spillene er så baseret på filmen. Og nice. Okay. Mega fede effekter alligevel. Det. Jeg har forresten ikke købt nogen ny mikrofon endnu. Jeg har ikke haft penge til det, og så har måneden ikke været om. Jeg ved faktisk ikke engang hvornår jeg får penge til det. Okay, hvordan drev man lige en zombie, tænker jeg. Bullet in the head. Men bagfald så skippede jeg fra startfilmen. Jeg tænkte, den skulle jeg godt nok tænke at se, men den var pisse lang, og vi stod egentlig bare ned i den helikopter der. Det var egentlig bare via et eller andet SWAT til eller helt. Hvordan kommer jeg videre? Men vi var i hvert fald et eller andet SWAT-mand. Og han var ude at flyve i helikopteren sammen med hans gruppe, og så var det at han eller de blev skudt ned, vil jeg sige. Nej. Jeg ikke have den i hovedet, man. Det er sindssygt. Wow. Spørgsmålet er jo lige om jeg skal skrue ned. Vi skruer lige ned en gang, for en sikkerheds skyld. Vi skruer ned på 20. Så de i hvert fald ikke skabe over, den er for høj. Som om den er blevet højere ved mig i hvert fald. Oh! Fuck! De skal høre med mange skud. Det er helt vildt. Det er ikke. Hvad gør jeg? Den skulle kun have et skud, der sker der. Okay. Jeg tror jeg fandt ud af det. Jeg skal bare have en kugle i hovedet eller sådan noget. Okay. Ikke bare en kugle i hovedet, et par stykker. Men nogle gange er man bare heldig. Sådan er det. Men lige til nutiden. Klokken den er 5 minutter over 2. Og det er søndag. Nej, vent, det er mandag, når den er over 12. Ja.
Og jeg skal op i skole. I dag må det så være. Så jeg ved ikke lige hvor langt det bliver. Men ej. Men det skal da nok blive godt. Jeg kan ikke sove, så jeg tænkte jeg vil optage. Skal vi tage den der politibil eller hvad? Men jeg ved ikke hvad synes I om gamle spil. Det vil jeg egentlig gerne høre om. Eller altså jeg elsker gamle spil. Især dem fra da jeg var 9-10 år gammel. For eksempel, jeg synes stadigvæk det fedeste GTA det er det gamle GTA San Andreas skulle jeg til at sige. Damn! Okay. Damn! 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 Fed lydeffekt når han hopper. Damn! GTA 3, altså GTA og så 1, 2, 3, tretallet, synes jeg stadigvæk er det fedeste GTA. Men det er nok mest at gøre med at det var det jeg spillede som lille, og det er det jeg altid har kendt til, og Damn! bla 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 bla. Damn! Men jeg kan sige en hel masse om det nu. Ah, fed. Okay. Der er et spil der hedder Left 4 Dead, tror jeg nok. Det zombie-spil kan jeg for eksempel ikke lide, fordi jeg er til de gode gamle dages zombier, dem der ikke kan løbe. Så jeg kigger faktisk meget efter de her skydespil. Og det er helt nyt for mig, jeg har aldrig prøvet det før. Og jeg ved egentlig, altså selvfølgelig cutter jeg det ned til, jeg tror jeg cutter det ned til hver 10 minutter eller sådan noget. Fordi mit internet det er ikke det sygeste til at uploade lige på tiden. Okay. Skeletter. Men jeg kan meget godt lide grafikken på det her spil. Især pistolen. Så skal man tænde lys. Hehe. Den er låst. Min hund ligger og slikker sig under foden lige nu, jeg ved ikke hvorfor. Men shit. Hvordan kommer vi ind her? Jeg tror jeg har fået det. Okay, jeg skal blive safe engang. Sådan der. Af med det der lys der, det gør mig der helt cool. Okay, vi er fuld. Hey, hvad er det? Liv? Det er vi ikke brug for. Hvad er det? Hvad er det? Aha. Skud. Nå. Skud. Nu har vi været den. Damn! Shit! They're coming in. Dear God, save us! Don't shoot! I'm human! Shit, boy. You almost got yourself killed there. Did you come from that helicopter? Yeah. We crashed and I got separated from my Don't shoot! Yeah, we I'm a come hero! down, smoking like a great comet. Human, sagde han godt nok, left in men town. jeg havde bare hero inde i hovedet, da han sagde det. Them dead Det er derfor jeg grinte lidt af det. Soon we'll be running out of food and ammunition. Jeg er så træt, jeg er næsten er helt svimmel. Do you know where we can I kan find sikkert også høre på station? dem, jeg er pisse træt. Gotta try and stop this Men thing. Stop it? jeg har egentlig ikke sovet. But if it's a police station, Det er derfor jeg spiller. the closest one's in downtown Queensport, I reckon. Er det chili-retter, der står i baggrunden? Altså, jeg gider ikke se det. Kom nu videre i historien, mand. Ja, kom nu. Gamle ged. Giv mig din gun. Jeg kan godt lide din magnum der. 6 løber. Ja, hvad skal jeg? Hey stranger, don't leave empty-handed. Here. Kom nu videre. Kan de så give hånd? But we need that to stay alive. Pipe down. He's in bigger need of it than us. God be with him. Don't shoot. I'm a human. Vi går Blackie. Ja.
Nej, så er det, der kommer en hel masse zombier. Awesome, vi fik hans gun. Ha! Prøv at se Ironside på sådan en. Det er Call of Duty. Ja. Jeg synes, det skal tage det med i Call of Duty. Det er tæft. Det skal bare med. Nu tænker jeg bus. Action-knappen, det er E. Hjælp mig lige at huske på det. Det er sgu noget, jeg ikke vender mig til i hvert fald. Many assholes. Little bullets. Selv med en Magnum, det er ikke skudt i hovedet der. Let's go! Au! Oh fuck! Motherfucker! Ej, gå væk! Motherfucker! Au! Motherfucker! Damn! Væk, man! Ah! Damn! Hvad sker jeg nu? Jeg kan ikke høre noget. Nej. De er jo mange. Jeg kan godt lide, at man får blod i hovedet. Det er fedt. Der er ikke flere skud til den. Jeg ved godt, det her det lyder sindssygt, det jeg kommer med nu. Men gå væk med den musik, jeg får den bare på prøveren. Men jeg har faktisk tænkt lidt over at komme med noget Pokémon. Altså optage noget Pokémon og så få det video. Jeg synes Pokémon det er det fedeste. Pokémon det skal jeg seriøst. Jeg elsker Pokémon. Nu kunne jeg tage det liv der. Damn! Hvad er det jeg skal for dig deroppe, tøs? Jeg prøver sgu egentlig bare lige at gå tilbage. Prøv at gå tilbage engang. Der var også en zombie herinde. Who the fuck are that, man? Who the fuck? Det er nonne. Hey, what the? Det er nonne. Awesome. Lol, man kan også løbe, mens man sigter. Hehe. Fuckers. Nej. Der er vi enige. Seriøst. Jeg håber man kan få det af fedt, fordi jeg har ikke sådan en udgave. Og så lige om lidt kommer en anden monster. Det bliver ikke gå hen og slå. Nu slår jeg lige de her zombier her. Sådan der. Så tager vi en reloader. Okay. Enten er jeg meget lille, eller så er det en virkelig stor mand. Nej, det er gravet her. Og en kæmpe gravsten.
væk. Gamle kone. Okay. Så det handler egentlig om at slå alle zombier ihjel, og så vil den der port åbne sig. Det var jo simpelt nok. Hvis man fik det at vide og kunne regne det ud. Okay, når man tænker logisk, så kunne man egentlig godt lige regne det ud. Men det er første episode. Så må vi se, hvor langt vi kommer næste gang. Vi ses, drenge. Hej. Moin!